Jeg var lige set den her kampagne for økologisk fuldkorn på nettet, og så tænkte jeg, hvad kan jeg egentlig bidrage med? Faktisk så synes jeg, at min hverdag er super travl. Altså, jeg har sgu ikke tid til altid lige at lave det helt rigtige mad til mine børn, men jeg prøver alligevel at finde nogle ting, især hvor de kan få noget fuldkorn i stedet for alt det hvide brød, fordi jeg ved jo, at det er det bedste med fuldkorn. Og så kom jeg i tanke om byens bedste knækbrød. Jeg har en af de der veninder, som bare altid kan det der med at lave super fed mad til hendes børn. Hun gør det bare altid rigtigt og altid fra bunden. Og det kan jeg ikke leve op til, men byens bedste knækbrød, den kan jeg lave. Så den vil jeg lige dele med jer, den opskrift. Og det er faktisk ret let. Man tager noget havregryn, og man tager noget sesamfrø, og noget hørfrø, og nogle solsikkekerner, som er dem, jeg lige ved at hakke her. De er nemlig bedst, når de så ikke er alt for store stykker. Og så tager man en deciliter af hver, og blander med 3,5 deciliter hvedemel, og 2 deciliter vand, og 1 deciliter af den gode olie her, lidt bagepulver, en teskefuld, og 1,5 teskefuld salt. Og så skal det hele bare røres sammen med en ske. Man kan ikke bruge en bagemaskine, det er simpelthen for klistret. Bagefter så ruller man det ud med noget bagepapir, og så laver man bare sådan nogle skære rækker, smider det i ovnen, og så skulle man simpelthen have byens bedste knækbrød. Så det vil jeg prøve at lave. Så. Så skal det bare lige røre sammen her. Bagepapir. Jeg drysser lige lidt ekstra mel ud over, fordi ellers så klister det nemt fast. Så skal det simpelthen bare rulles ud her. Og man behøver faktisk ikke at skære det helt igennem. Man kan bare sådan lige lave sådan nogle skæremærker her nærmest. Så skilles det fint ad, når det er bagt. Er det godt? Okay, lige gør det. Og så skal det simpelthen bare ind i ovnen. 13-15 minutter med 200 grader. Og det kommer det så nu. Og det her, det kunne vi godt have lavet for ugen. Måske har jeg ikke rullet dem helt så tyndt ud, som jeg plejer at gøre. Men fordi nu lige står og køler lidt af og sådan noget, så er de faktisk rigtig fine til at lige at skille sig ad her. Og så bliver det rigtig fint sprøde, når de lige får lov til at køle lidt af. Så. Ja. Det er så byens bedste knækbrød. Så en lille hurtig eftermiddagsmad. Fordi jeg altså bare ikke mere.